Hvad sker der? Nu må I kraftedeme stop. En klovn i kedeldragt hakker vejen op. Fuck, jeg kigger på mit vækkeur. Den er kvart i ingenting. Der er næsten 2 timer til at lortet skal ringe. Jeg vælter op af sengen, vælter ud på lokum, vælter alt mit hoved siger lyde, og mine øjne er fuld af salt. Jeg er ikke morgensur, jeg er bare ikke morgenglad. Den første har en kommentar, han får sgu en flad. Jeg slæver mig igennem en dag med hævelser og ubehag og kæver, der bliver gabt svær. Jeg skal tilbage til dem derhjemme og lege, lytte, knippe, putte med lidt held. Kan jeg læse op, når konen stalker, få en time til mig selv. Fuld fart, fløjter rundt, er forvirret. Skulle snart til at tage gear ned. Kunne starte med at stoppe i stedet for at blive ved. Fløjter rundt. Fløjter rundt. Alex, for helvede. Det duer sgu ikke.